Yes. God mandag. Klokken er ved at være 10. Jeg ligger og ser video på YouTube om computerchips. Hvordan man producerer computerchips. Så skal jeg lige have lov til at vågne lidt. Så fik jeg så pizza til morgenmad. Det er så nok første gang, jeg har gjort det. Det gjorde jeg, fordi jeg var Lidl i går aftes og havde en pizza i min køleskab. Så jeg har ikke plads til fryseren, så jeg måtte være med at købe noget mere pizza. Jeg tænkte på, at jeg lige vil lege med min to train simulator der. Så der lige står på der faktisk køkken her, når jeg tager på. Der er frost, koldt derude, frost og sådan noget. Og lige luft ud og sådan noget. Så den ikke hele tiden kommer med på mit video. Den er også alt for stor og sådan noget, grå og kedelig og sådan noget. Men det er en, jeg har på hjemme for at spare på min anden. Jeg har en anden en, der er mindre og lidt pænere, men det bruger jeg, når jeg er ude at handle og sådan. Jeg vil ikke have den, her på døgnet, hvor jeg ligger også på den her i min seng og sådan noget. Jeg sover også med den nogle gange, den her. Jeg vil ikke gå med så, den her, så skal jeg også til at vaske den der hver uge. Så jeg vil lige blande lidt saftevand, og så vil jeg lige kigge den lige færdig, så tror jeg, vil lege med min gusbo. Og lige vaske den her tallerken, jeg fylder hele min håndvask. Liste over på vej i morgen. I hvert fald i det nordlige Danmark. Og Jylland, det nordlige Jylland. Så i samme kort, jeg har jo mad og jeg har betalt min regning herfor. Og jeg har en video om alkohol, det er om at drikke, jeg har ikke drukket eller noget. Jeg synes ikke, mit liv egner sig til at drikke det. Jeg har svært nok bare med det her nu, som mit liv er nu. Jeg har svært nok at klare det bare, som mit liv er nu i min økonomi. Jeg tror, så det bliver så endnu sværere, hvis jeg også skal til at klare det mens, alene, mens jeg drikker meget alkohol og fuld. Så det er sådan mere derfor, at jeg heller ikke drikker sådan. Så jeg prøver, jeg har jo vendt mig til i mange år. Ikke at gå og drikke øl og sådan. Jeg bor også langt væk fra en storby. Jeg bor 15 km fra København. Jeg bor langt væk fra København, ja. Svaret synes jeg både 15-16 km uden for Aarhus. Men cykler jeg så ikke lige, når jeg ikke har noget bil lige og sådan. Men cykler jeg så ikke lige ind til Aarhus 15 km i en kold vinterdag og drikker en kop kaffe. Det er på samme måde som mig, så jeg bor altså langt væk i København, synes jeg, når jeg ikke har nogen bil og sådan. Det kan godt være, at man kan køre ind til København på 20 minutter og sådan, men det kan man altså ikke, når man ikke har nogen bil og ikke har noget at køre på. Altså ikke en taxa at tage 400 kroner hver vej for at købe en kop kaffe til 50 kroner og sådan. Bruger altså ikke 1000 kroner til en taxa frem og tilbage til København og spise en burger på en café. En burger, der koster 150 kroner, og så en cola til 50 kroner. Så 2 gange 400 til en taxa der. Det er altså veldig meget der. Nej, jeg er også ældre. Jeg drikker bare ikke lige nu, fordi jeg prøver at forandre mit liv. Så mit liv er også blevet forandret. Selvom mit liv er ødelagt med min økonomi, og det er rigtigt nok. Men mit liv er også blevet forandret på den måde, at jeg ryger ikke mere. Og jeg går heller ikke og drikker mig fuld med.
Så, men jeg er så også, men jeg er så også 60 år. Jeg er snart ældremand. Jeg har ikke prøvet at leve som ældremand før. Det er noget nyt for mig også. Hvordan mit liv skal være nu her, mellem jeg bliver 60 og 70. Hvordan jeg skal leve så alene. Hvordan jeg skal klare mig alene. Hvordan skal jeg klare mig alene mellem... jeg er 60 og 80 år. Jeg er bare mellem 60 og 70 år. Hvordan jeg skal klare... Jeg kommer til at være alene jo. I mit sidste del af mit liv, og så skal der jo ikke sidde, at jeg sidder som en ældre mand mellem 60 og 70 år, sidder der hjemme og har drukket en masse alkohol. Jeg ryger jo heller, jeg lever ikke på den måde der. Jeg lever ikke på den måde mere, bare med smøger og kaffe og øl og sådan. Jeg har jo stoppet med at leve på den måde. Med at bare sidde og smøge og drikke øl og sådan. Det har jeg gjort 30 år. Jeg har i hvert fald røget 30 år måske. Jeg har også haft mange pauser på mange år. Det er derfor, det lykkedes mig at stoppe at ryge. På den side, jeg kan starte meget nemt med at ryge igen. Men det er jo ikke sådan, fordi jeg lige går ind og sidder på værtshus. En halv time, jeg kommer til at ryge igen og sådan. Men jeg skal ikke på noget værtshus. Jeg skal ikke på noget tilrådet værtshus, hvor der sidder folk til at ryge og sådan. Så jeg kommer ikke til at gå. Jeg skal ikke være siddet sådan nogle steder der, men lad være med det. Så bad jeg bare sætte over her. Lege med mit godstog. Der er jo værtshus åben her, tæt på hvor jeg bor. Der er også åbent, du må godt sætte sig ned nu. Ja. Der er dejligt varme, der er musik og sådan noget, der er mennesker og sådan noget. Man sidder der og drikker kaffe og lidt øl og sådan noget. Kan man sidde der hver dag. Det er også nogen, der gør. Nogen gør, der mange mennesker, der gør. Det er ikke bare lige over hele Danmark, over hele verden. Der sidder millioner og mange. 100 millioner af mennesker sidder jo og drikker rundt omkring. Det er mest mænd, der gør det. Altså kvinder, der har børn under 10 år, de kan ikke sidde og drikke. De har børn, der skal have mad og skole og frem og tilbage. Altså voksne kvinder og mænd, 40 år, som har fået et barn og så, kan jeg ikke sidde bare og drikke øl hele dagen. Eller helst af dagen, eller når det er fri på arbejde. Men mænd, der gør sådan noget. Så er heller ikke små børn, der skal passe sig og have mad og hjemme og ude. Så derfor så er det mænd, der drikker meget mere end kvinder. Så kvinder har fået børn også og sådan. Så hvis man skal sidde sådan og drikke til hverdag, for eksempel nu, jamen så er det jo så 90%, der er til stede, at det er bare de ældre mænd, der sidder og drikker. Ældre enige mænd og unge mænd og håndværkere og så. Så jeg skal ikke sidde og drikke sammen nu med ældre mænd mellem 50 og 75 år, og så drikker der hver dag. Så vil jeg hellere sidde og kigge på mit godstog eller så. Jeg kan også kigge på nogle unge kvinder, der sidder og drikker sådan. De kommer altså ikke sådan steder der. Unge kvinder, de er jo skoler på arbejde imod. Når de går i byen og sådan, så kommer de jo ikke normalt på sådan nogle værtshus. Så hvis man gerne vil undgå at møde nogle kvinder og unge kvinder, så skal man bare gå på sådan nogle værtshus. Så gør det mellem søndag og torsdag. Og så mellem kl. 11 og
og 10 om aftenen, så kan man undgå, så møder man ikke nogen kvinder hele ens liv. Hvis man drikker mellem 11 om morgenen og 10 om aftenen, mand, søndag til torsdag, så også gør det på sådan nogle tilrådede værtshus, hvor kun sidder ældre inde med kvinder, så er en god chance for, at man ikke møder nogen kvinder hele ens liv nærmest. Så der er ikke særlig god idé at sidde, og hvis man gerne vil møde nogle kvinder også, det er ikke særlig god idé at sidde og drikke sådan nogle steder der. Der kommer ikke nogen kvinder der sådan rigtigt. Jo, der kommer nogle kvinder, der er kærester til nogle af de mænd og så. Og kvinder, som også drikker så. Så vi kan jo gøre, hvad jeg har lyst til. Så gør jeg, hvad jeg har lyst til. Har drukket rigtig meget, mens jeg var 20 og 35 år. Mellem jeg var 20 og 40 år har jeg drukket meget. Nej, jeg er nærmest 20 til 45, jeg kan ikke huske det. Jeg har drukket meget i hvert fald. Så. Men jeg kommer sikkert til at, jeg kommer til at fortryde, at jeg sad så mange år. Mange år jeg sidder alene hjemme, jeg kunne gå ud og møde nogle unge mennesker og sådan noget, drikke og sådan. Så, men det gjorde jeg ikke, det kan jeg ikke huske. Nu vil jeg lege med mit tårum lidt, jeg skal lige vågne lidt mere. Jeg har lige fået varme på.